tak. Ja, og de klarer den. De klarer den. De klarer den. Nej. Lige i gang. Ja, første på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vimmen. Klar de vimmen. Klar de vimmen. Ja, de gør så. Nej. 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 Ned. Cyklen er ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja. Vimmen. Ja tak. Op og ring. Op og ring. Op og ring. Første dag.